1, 2, 100. Og det afsluttende løb. Et håndløb er serviceret 6 deltagere. 2 Milo, Nikita Havsø. 3 Trine, Emily Bang Pedersen. 4 Morik, Emily Bang Pedersen. 5 Blaze, Patrick Bang Pedersen. 6 Kong Arthur, Christian Seier, 7 Joko, Nikolaj Holm Christensen. Og det er stillingen. Den er blevet. Naturligvis Milo i front. Trine og Morik er nærmest. Morik går udvendigt for Trine. Derop for Blaze. Og Arthur og Joko er naturligvis det eneste, der skulle være. Joko er på vej op forbi publikum lige nu. Så er der galop for nummer 4 Morik. Så nummer 4 Morik, der er dispenseret for galop. Milo, Trine, Blaze, Kong Arthur og Joko, det er stillingen her. Milo, Trine, Blaze, Kong Arthur og Joko, så ser det lige nu. Og for at føre Milo, der er 500 meter igen. Nærmest er Trine, men vi ved jo, per tradition, der kan ske en helt del i håndløb på de sidste meter. Men i lorteføringen, Trine, Blaze, Kong Arthur og Joko, Morik er diskvalificeret for galop. Så er der galop på nummer 7, Joko. Men på lige bag, stadigvæk i klar føring, Milo, Trine, Blaze, Kong Arthur og Joko. Milo, stadig i føringen, 5 Blaze nærmest, 3 Trine derefter, 6 Kong Arthur og 7 Joko. Blaze i et godt angreb, det har vi set før, og jeg tror Blaze om ikke Blaze forbi 2 Milo, der har været tapper af Milo, stadig et mulighed foran, tror jeg, men kan gå 5 Blaze forbi. Milo prøver at svare igen i galop, er der midt i banen for en ellers godt indgribende 6 Kong Arthur, tror jeg. Og så kommer Joko forud til sidst, kan det altså gøre, skal det være Joko i det Blaze. Blaze er på det sidste meter, og så galop på nummer 7, Joko. Jeg skal bede Nikolaj Holm Christensen og Joko om at komme i dommertårnet. Vi skal have Nikolaj Holm Christensen i dommertårnet.